Nikolajs, et tæt opgør mod Fremad Amager. Hvordan oplever du kampen? Jamen, et tæt opgør, som du siger, hvor vi sidder på det meste af spillet, og så så får vi scoret til sidst, så en fin kamp. Og det bliver meget låst i første halvleg og lidt mere åbent i anden halvleg. Hvad lykkes bedre i anden halvleg? Ja, det ved jeg ikke. De falder ret langt ned, og så føler vi, at vi får skabt nogle chancer i første halvleg, men vi får ikke prikket den ind. Vi rammer stolpen 2 gange. Måske lidt uheldigt, men vi holder selv nullet, og så har vi spiller vi fint hele kampen, synes jeg, og skaber også det, der skal til, så får vi prikket den ind til sidst. Ja, så stod du længe til at blive matchvinder, men Magnus får også lige scoret til sidst. Kan du ikke selv fortælle om dit eget mål først? Sepp går ind i banen og spiller en dybt mod mig, som jeg har fået at vide, at jeg skal løbe dybt. Og så får jeg hættet den ind. Mega dejligt at se den gå ind. Og super, super bold for Sepp. Og så venter der en landsholdspause her. Hvad skal den bruges på? Jeg skal til København. Tage til København i morgen. Vi har lige fået et par dage fri. Og så starter vi træning igen på tirsdag, mener jeg det er. Og så kunne jeg forestille mig, at vi skal bygge endnu mere på her i pausen og stå endnu skarpere til efter pausen. Ja, efter pausen der venter jo et altafgørende slutspil. Hvordan synes du selv, I står frem mod det? Jeg synes, vi står rigtig godt, og jeg synes, vi har vist i lang tid nu, at vi er et godt hold, og vi har fået en bedre base på en eller anden måde, at vi også i dag holder nullet, hvor at man kunne måske, hvis nogle af de kampe, vi spillede før, måske have lukket lidt heldig mål ind, eller et eller andet, hvor vi havde domineret kampen. Så jeg synes, vi står rigtig stærkt, og jeg glæder mig til at spille de her afgørende kampe.